Ej. Velkommen til Egen Kars. Klokken er 6, og vi er på vej til Præstø. Sendvor, de har skrevet til os, at de lancerer deres nye model af Aurora. Aurora. Så der kommer alle mulige fancy mediefolk derovre der, eller det er det, jeg ikke sådan helt ved, for jeg ved ikke, det er ikke, hvad der sådan rigtigt skal ske. De har sendt ud, at de viser en ny bil frem, man kan nå at filme lidt med den, og noget med, man måske kan få en køretur. Mest af alt, så er jeg bare sådan lidt i tvivl om, hvad der skal ske. Altså, jeg ved ikke, om vi kommer over til sådan noget slipsarrangement, hvor de drikker champagne, og jeg ved ikke, om jeg bare kommer ind i lokaler, så det er bare mig i sådan et mørkt rum og en sendvog. Jeg er spændt på at se, hvad der sker. Lad os komme til Præstø. Decirte algo que no lo puedo callar. Desconozco tu presencia en el amor. Lauke, lad nu være med at sidde og pille ved det der, de deres onanifingre. Nej. Du gider ikke din fedtede finger på min skærm. Nå, hvis jeg skal skrue op for varmen. Jamen, det skal du ikke, så skal jeg nok gøre det. Du skal bare sige til mig, hvad du vil have gjort. Så er vi sgu ankommet på Sendvo. Jeg er faldet helt til ro igen. Med, jeg var lidt nervøs over, hvad der egentlig sådan skulle ske i dag, og hvor mange der var her, og bla bla bla. Men nu er jeg helt rolig og lettet og glad. Fordi at, jeg ved ikke, om man kan lade få snydt lidt hjemmefra, men vi har i hvert fald lige været inde og snakke lidt med markerne fra Sendvo derinde. Og hele den her dag er den åbenbart bare for os. Der er ingen andre her. Det er bare os. Det her, det er den tidligere Sendvo, om man kan sige det sådan, en Sendvo TSR. Det er vist en Sendvo TSR-S. Den mere sådan track-udgave. Og de nye biler, de holder derinde, og dem tænker jeg, vi skal ind og tjekke ud. Er det ikke fedt? Den nye Sendvo, den hedder Aurora, men der er to versioner. Så der er den her, der hedder en Tour. Tour. Aurora Tour. Og det er sådan mere GT-udgaven, det er langtursudgaven, eller i hvert fald den måske lidt mere sådan landevejsvenlig udgave. Det er også ret landevejsvenlig, at den har vist 1850 heste. Det kan man nemt styre på landevejen. Og så herover, der har vi, den kalder de for Agil Aurora Agil. Og det er så mere sådan track-udgaven. Den er også lovlig på vejen, men det er mere bane i hjernen. Det er fuldstændig sindssygt for mig at være her. For mig er det lige så vildt som at være ved Bugatti eller sådan et eller andet i den stil. Og jeg kan virkelig godt lide det her med sådan... Det hele er bare sådan lidt mere, du ved, nede på jorden. Men det kan sagtens være Bugatti også, det ved jeg ikke skid om. Men du ved, det føles bare sådan... Ja, det føles bare sådan rigtigt. Og så er de bare... Shit, hvor er de seje. Jeg ved ikke engang helt, hvad man skal sige, eller hvordan man skal beskrive den. Jeg får sådan lidt Valkyrie, sådan Aston Martin ting over den, men alligevel sådan fuldstændig anderledes, fordi... Det her det ligner rent faktisk en bil, og en Valkyrie ligner bare sådan lidt en racerbil. Vi skal lige over tjekke noget indvendigt også. Det er bare sådan helt simpelt, pænt, ikke for meget, ikke for let. Jeg fatter slet ikke, jeg er her. Altså når man først lige ser på dem, så ser de meget ens ud, men så når man begynder at kigge lidt mere, så er det egentlig sådan ret forskelligt. Sådan hele åbningen og fronten her er fuldstændig anderledes. Den er meget mere åben her også, du kan se meget mere. Hele døren og hele det her design, alt det her, det er også det er der ikke på den anden version. Den er generelt bare sådan meget mere åben, kæmpe spoiler, lidt anderledes indvendigt også. Ser sindssygt sej ud. Shit, mand. Jeg skal nu forsøge at stige mig ind i en Sendvo for første gang. Jeg tror, man skal gøre sådan noget lignende sådan her. Så sidder jeg bare her i en Sendvo, så kan I bare lukke røven alle sammen. Analog instrumentering med rigtig nåle og hele pivetøjet, det elsker jeg. Og så kan man trykke her på den her knap her og holde den inde. Vi holder inde, vi holder inde, vi holder inde. Bum. Så drejer den bare rundt. Så har vi sat den nemme skærm i svinet. Jeg tror egentlig, den er ret ens med den anden version herovre, indvendigt bare med noget andet stof og så videre. Føles meget rå, men ikke sådan, altså det føles som en bil, det føles ikke som noget, man ikke kan køre i. Det synes jeg er fedt. Jeg hedder Frederik Christensen, jeg er senior designer her hos Sendvo, og jeg har været med til at designe to biler. Det må være vildt, hvordan føles det at designe en bil som den her? Det er en speciel oplevelse. Ja. Første gang, når de lige ruller ud, og man ser dem i virkeligheden, og man ser dem udenfor sammen med andre biler, så... Så er det svært at holde tårne inde, fordi det er meget, meget specielt øjeblik. Ja. Hvor længe er sådan et arbejde som det her under udvikling, kan man sige? Eller sådan, hvor lang proces er det?
de første små streger blev lagt for omkring 5 år siden, ja. Og så, så gik det så for alvor sådan amok for 2,5 år siden. Og hvor mange er I på det, altså sådan på udviklingshold, eller hvad man skal kalde det? Altså vi har været 2 designere, ja. Mig og så vores chef Christian, som er ham, der designede den gamle bil. Og så har vi jo et hav af ingeniører, der hjælper os med nogle ting, nogle aerodynamik-simuleringer og også, ja. Sådan noget, fordi vi arbejder rigtig meget med aerodynamik. Og det kræver bare rigtig meget, fordi hver eneste overflade skal man lige pludselig tænke over, hvorfor ser den ud, som den gør. Der er sindssygt mange sådan detaljer, men jeg tror, vi skal forholde til, hvis du sådan har 5 ting at vil fremhæve, som du synes er mega, ja. Fedt, så tænker jeg, at vi kan prøve at tjekke dem ud. Ja, altså den første ting er helt klart igen det her airflow igennem bilen. Ja. Fordi mange biler har en form, og så putter man nogle vinger og ting og sager uden på formen. Her der har vi simpelthen arbejdet med, at vi skal have luft ind igennem bilen. Så alt det her med at bygge de her sådan Formel 1-style vinger herinde, ja. Der hjælper med at kaste luft op igennem de her, ja. Huller. Vi har det her store bargeboard på siden, der simpelthen suger luften ud fra under maven på bilen og laver downforce. Så hele det her med, at der simpelthen er huller i bilen. Det er jo en forkert ting at sige, men de her huller, det er bare et fedt element. Og det er udelukkende aerodynamik. Det er rent og skær aerodynamik. Vi har bare sørget for, at du ved, kanterne er pæne, ja, og sådan noget. Selvfølgelig. Det er nærmest det eneste. Ja. Men det er simpelthen aerodynamikken, der har fuldstændig dikteret, hvordan hele bilen nærmest ser ud. Den her er mere åben foran, for eksempel, end herovre. Det er jo simpelthen, fordi her handler det om at få vind, der kommer ned fra kastet op af, så vi får, ja. Presset bilen ned på jorden. Den anden den skal fungere mere som et projektil, så der handler det bare om at få vind ind igennem. Så den har selvfølgelig meget højere topfart, turen her, hvor agilen den er begrænset på grund af sin downforce. Og ellers så har vi jo sådan noget som lygterne. Altså igen tage designet ved videre fra de gamle biler til det nye. Sådan noget som designhistorie og design-DNA er meget, meget vigtigt. Og vi fandt ud af, at den her super vrede lygte, altså de, ja. Vrede øjne, ja. det er jo simpelthen... Det er jo hovedelementet for en Senvo. Og så har vi faktisk taget sådan lidt et gammelt præg fra den aller første bil. Den havde 3 elementer, der sad. 3 runde cirkler og 2 runde cirkler bagpå. Og det har vi så moderniseret lidt på den her. Så vi har lavet de her 3 daytime running, ja. Lights og så 2 daytime running lights bagpå. Simpelthen for at holde den der DNA til den gamle bil. Sådan en lille homage til den, ja. Gamle. Så sådan nogle lygter som dem her, når I så har tegnet dem. Ja. Hvor fanden i helvede får man produceret sådan noget, eller hvad gør man? Vi har den her mega specifikke mærkelige lygte, ja. Det er jo ikke, altså ligesom jeg kan huske en gammel Countach eller et eller andet, så finder du en eller anden lastbil lygte, så banker du den bagpå, og så er det sgu fint. Men med det her, du går ikke bare lige ud og finder det her, jo. Nej, det er helt specielt lavet, så vi har nogle samarbejdspartnere, vi bruger til det her, ja. Og vi er faktisk stadigvæk i den diskussion om vi skal bruge udlandsk arbejdskraft, ja. Til og nogen, der kender til det, til, ja. At lave dem, eller om vi skal simpelthen udvikle det in-house. Og producere dem selv. Yes. Jeg synes, det er helt færdigt sammenlignet med Koenigsegg, for eksempel. Ja. Og de har jo mange ting, sådan der, altså de er næsten alt der in-house, som, yes. jeg forstår. Lige præcis. Og men her, så kan det simpelthen være, så tager I fat i nogen og siger, hey, vi har det her fældedesign. Ja. Kan I hjælpe os med at producere de fælge? Ja, og det er jo forskellige elementer rundt omkring bilen, hvor vigtigt det er for os. Er det vigtigt for os, at vi bruger penge på en rigtig stor dyr fræser, der kun skal lave fælge, ja. Når vi kun skal lave 100 af den model? Ja, det er jo nærmest, skulle lave 1 million fælge om året. Præcis. Ja. Hvor lygtedesign, det giver nogle flere muligheder, fordi der er jo forlygter, der er baglygter, der er toglys, der er tredje bremselys, der er lygter inde i bilen, ja. Også. Sådan noget. Hvis vi først forstår, hvordan vi udvikler det, så kan det være, at det er noget, der er smart, ja. For os i fremtiden at bruge. Men generelt, jeg synes, det er fedt, at så vidt som jeg kan se, er der jo ikke en eneste ting i en bil, som den her sådan, der er taget fra noget andet. Nej. Altså, du ved, alt er designet. Alt er, ja. Er helt specifikt og unikt. Ja, og det er jo nærmest sjældent, altså fordi at hvis du kigger på en Aston Martin, så har de sikkert et eller andet Ford-ting i, og hvis du kigger på en eller anden, altså ved Bugatti, så har de jo lånt ting af VW, og hvis, ja. sådan er det jo. Det er ret sjældent egentlig. Ja. Det er jo nærmest jeg og Koenigsegg og Pagani måske, eller et, ja, eller andet, ja, stil. Ja, Pagani laver også en hel masse ting, ja. Selv. Og det er jo også noget af det, som kunderne ligesom køber ind i. Ja. Det er jo, at det man får, det er 100% dansk i det her tilfælde, ja. Og det har været igennem vores hænder, og når vi står og snakker også, altså alle tingene kan jeg fortælle, hvorfor det ser, ja. Ud, og hvorfor det er, som det er. Og det er der bare noget fedt i. Altså, ja, det er mega fedt. Hele den bil her, især Agilen, har vi, ja. Været meget inspireret af motorcykler. Fordi motorcykler er fedt, man ser alle de her tekniske elementer, ja. Og man har skjoldet ude foran, ja. Og sådan noget. Så vi vil netop gerne fremhæve sådan noget som de her rigtige ingeniørelementer, så netop sådan noget at vise fjederen. Hvis vi virkelig vil optimere drag på den her, så vil vi gemme den væk. Og det er, ja. Derfor, at den er gemt væk over på den her år. Der kan man simpelthen ikke se den brugende. Nogle ting skal også bare være sejt, og så kan man lidt skide. Så synes jeg, skulle man skal skide på alt. Præcis. Altså, det er lidt fedt at have det element der, og det er lidt det er nice. Fedt. Og så også ligesom med hele heatshieldet her. Igen kommer fra motorcykler, fordi motorcykler har den her udstødning, der sidder op under sadlen, som, ja. Jo bare mega nice, en rigtig racer på motorcykel. Ja. Udstødning er altid noget, der bliver rigtig varmt på de her biler her, og noget, som man skal holde så langt væk fra med alt, hvad der hedder karosse. Så derfor lavede vi det her heat shield, der simpelthen ligger, så udstødningen ligger lige indenunder. Og det gør ikke så meget, at det her heat shield, det ændrer sig i form, eller det bliver lidt misfarvet. Fordi
Det er det, det er. Det er et heat shield. Men det kan da sejt nok, hvis den, sådan, hvis den begynder at skylde flammer, og du lige får lidt farve her. Der kommer rigeligt med flammer ud af den. Det, det er ikke et problem. Nej, i hvert fald. Det er skide godt. Altså, så er hele kabinen har vi jo lavet hele det her sådan jetfighter-style, så det hele er rundt og smooth. Igen hjælper med airflow. Det er egentlig også øvet en vild rode. Altså sådan, ja. Den ser... Ja, den er også fuldstændig speciel. Ja, det er meget custom, det kan jeg godt se. Og så igen på grund af det her airflow med det bargeboard hernede, så kan vi ikke, vi kan ikke, ikke have almindelige døre, der kan åbne normalt, som vi gør på den nuværende bil. Så den eneste anden måde, vi faktisk kan åbne på, det var enten at lave selvmordsdøre, eller vi bruger de her butterfly doors, som du ser på mange andre superbiler. Ja. Plus det er også sådan lidt ved at være en ting, at en superbil den skal have sjove døre. Ja, ja, sådan er det. Men det hjælper simpelthen rigtig meget, fordi vi kan få hele det her skørt sat på døren også, så den er super nem at komme ind og ud af. Jamen, fordi jeg prøvede lige at sætte mig ind i den tid her før. Det er jo ikke engang, det er jo ikke engang svært. Og det er igen også, vi prøver ikke at jage et tal eller noget som helst med biler her. Det handler om, er, at bilen skal være mega sjov at køre i, og så skal den også stadig være en bil. Den skal stadig være brugbar, selvom det ligner en racerbil. Ja. Så skal du stadig kunne bruge den. Den skal være nem at komme ind og ud af. Men så det vil sige, det er jo ikke sådan, det er jo ikke en bil, som der skal slå kæmpe banerekord og sådan noget, den her. Det er mere bare altså følelsen i den. Det er følelsen. Altså det skal være det Zenvoerne har en helt speciel følelse når man kører i dem. Altså det er meget råt og old school næsten på en eller anden måde. Er det 6,6 liters? 6,6 liters V12 med 4 turboer. Det kunne jeg alligevel gøre det. Ja, det er simpelthen for at hjælpe lidt med anti-lag på den og så videre, så det giver ret. Hvor var det den tog? Jeg synes, jeg læste den tog 9.800 omdrejninger. Ja. Det kommer til at lyde ret godt. Det kommer til at lyde rigtig godt. Den har noget hybrid halløj også. Så den har simpelthen en 200 hestekræfters elmotor, der ligger på gearkassen. Og vi kører stadigvæk det her dogbox-system, som vi kører fra med den gamle bil. Og nu kører vi med den her elmotor, så den kan hjælpe med at gøre det meget smooth i gearskift, når du kører rundt i byen. Men når du kører rundt på banen, kan du nærmest så slå den fra, og så bare køre fuld analog, og du får de der mega hårde skift her. Så det er egentlig bare en hjælpemotor? Det er det. Og så kan vi også spare bakgearet i gearkassen, så det er rent skal væk. Det kører bare på el? Det er bare bakgear på el. Jeg tænker, at elmotor tager jo noget vægt selvfølgelig, men hvis man så også lige kan spare lidt nogle andre steder, at gear og det her og der, så altså, det bliver også til noget længe. Præcis. Også fordi nu netop med alle de her emissionsting, der er nu til dags, så kunne vi faktisk ikke bare få godkendt V12-motoren. Vi er nødt til at lave den til det, der hedder en hybrid, selvom det skal man tage lidt mildt. Men det gør, at vi kan det, der hedder preheat katalysatorerne på dem, så de er varme, inden motoren starter op. Fordi så brænder motoren meget bedre, og den udleder ikke så meget CO2 og sviner ikke så meget. Jeg er all in for alle motorer, hvis der kan hjælpe med dig ved 12 år. Bugatti har jo lige gjort det samme med mig. Ja, det er sejt. Jeg synes, det er mega sejt, det de har gjort også med V16 der. Så det er fuldstændig det samme system. Altså, vi bruger el-systemet til at sikre os, at vi kan have V12-motoren. Ja. De fleste af dem, der har bygget biler af den her stil her lige nu, har faktisk valgt Cosworth, som jeg tænker på Gordon Murray T50. Yes. Valkyrie, de har også Cosworth, og Bugatti har også Cosworth, Hvad er grunden til... Marle er faktisk, det var det tidligere Cosworth. Er det rigtigt? Så de har nogle forskellige divisioner, men det er simpelthen fordi, at Cosworth og Marle, det er dem, der... Altså Marle er også dem, der laver motoren til Ferrari. De ved bare, hvad de laver, og det er de rigtige folk at gå hen til. Og især nu har de jo ved at have lavet nogle V12-motorer, de ved, hvad de laver, og hvordan man kommer igennem alle emissionstestene. Og også hvordan, altså sådan en bil her, den skal også være en lille smule reliable. Du skal gerne kunne køre i den, og ikke skal til service for hver gang du har været ude at køre i den. Det er uden tvivl det fedeste bil, som jeg sådan har været vidne til sådan at komme ind og sådan på besøg hos og så videre. Det er jeg meget glad for at gøre. Jeg skulle lige til at sige velkommen, men det er mere dig, der skal sige velkommen. Jamen, velkommen til. Ja, simpelthen. Ja. Hvad laver du hos Zenvo? Jamen, jeg er chefdesigner. Og jeg har faktisk været med firmaet siden tidernes morgen i 2007, da vi startede. Så den oprindelige bil er mit design, og jeg har selvfølgelig også været chefdesigner på den nuværende bil, men som jo er et samarbejde mellem mig og Frederik. Ja, Zenvo, det startede så i 07. Ja, det startede jo faktisk med, at jeg arbejdede hos noget, der hedder Klemann, som ligger i Farum, som laver Mercedes-tuning. Klemanns chefingeniør på det tidspunkt hedder Troels Voldertsen, og vi sad lidt og snakkede en gang imellem i frokostpausen på Klemann om sådan noget med biler og det ene eller andet. Kunne man egentlig bygge sådan en superbil? Og det grinede vi sådan lidt af. Og noget. Så stoppede Troels, og så ringede han til mig efter et par måneder, og så sagde han havde mødt en gut, som havde lyst til at bruge nogle lommepenge på sådan et projekt. Vi startede faktisk ikke så langt herfra, en kilometers penge eller noget, hjemme ved Troels, hvor der var en garage, hvor han kunne gå og arbejde på den der bil.
Så det var faktisk der, vi byggede den allerførste bil. Og nu er det vel lidt større lokaler, kan man sige. Det her område, hvad bliver det brugt til? Det er sådan set med vores produktionsområde, ja. Og vi har jo de her tal op på, ja, på væggen, som refererer til de her forskellige båse. Men vi gør simpelthen det, at bilerne, de, altså selve chassiset, når det ligesom er færdigt, ja, så lander det her. Okay. Og så bliver alt motor og ting og sager samlet på bilen her, og affjedring osv. osv. Og så begynder, alle karosseridelen at komme, når de er færdige fra maleren, så bliver de ligesom sådan, okay, sat på herinde. Så bilen bliver ligesom til bil her? Ja, den flytter sig faktisk ikke. Christian, hvad fanden i helvede sker der herude? Jeg har aldrig set så mange sendemur på. Jeg har faktisk øvet, jeg har aldrig set en sendemur før jeg kom her. Og nu synes jeg, at jeg ser rigeligt mange her. Det er lidt til overhånden nu. Så den hvide bil her er faktisk den aller første prototype, vores, den vi talte om. Det var den fra garagen. Det var den fra garagen, så den, den har vi stadigvæk stående som en del af vores, hvad skal vi sige, museum. Ja. Og ja, den orange bil her tilhører Strøjer-samlingen. Nå, det er Strøjers. Og det er Strøjers, og det er jo den berømte Top Gear-bil, som, ja, der gik lidt ild i. Som I kan se, så overlevede den faktisk. Den er her nu. Den er her nu, ja, så den blev heldigvis slukket. Så ellers så er der den grønne er en TS1 GT. Den hvide herovre er måske den mest interessante. Det er faktisk første gang, man kommer til at, igen også her i Danmark, se det, der hedder en TSR GT. I kender TSRS'eren med den, ja, her centripetal wing. Nu har vi så lavet en version, hvor vi har ændret på aerodynamikken ned under bilen, og vi har fjernet vingen bagpå, ja, og bare lavet en fixeret vinge. Det gør så, at vi kan køre meget hurtigere med bilen. Den anden var limiteret til 325, fordi den lavede så meget, okay, downforce, den der, ja, vinge. Den her kan køre 420. Men så det her er en TSRS uden lige så meget aerodynamik? Ja. Okay. Ja, det er i hvert fald aerodynamik, som gør noget andet. Det, ja, ja, laver, altså det er lavet mod højhastighed i stedet for, ja, i stedet for en masse downforce på en bane. Ja, den er fandme fed. Det her, ærligt talt, det er en af de vildeste dage, jeg har oplevet. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal sige. Det er bare sådan, jeg er sådan lidt i chok. En choktilstand. Jamen, jeg har jo så bestemt mig for, at jeg skal have en sendemur nu. Det er godt valg. Jeg har overført, og jeg har mobile paid. Og nu tænker jeg, så skal den bare spækkes. Så skal den bare spækkes. Først og fremmest, så har vi jo alle de her sjove farveprøver, ja, af forskellige farvetyper. Vi har forskellige carbontyper, ja, og vi har nogle aluminiumsprøver til nogle, ja, forskellige analysering. Alt muligt. Men vi har vores konfigurator her, som har både agilen, og så har vi også turen herinde. Ja. Så du kan vælge, hvad for en model. Du er mest til. Jamen, jeg vælger en agil, så. Du vælger en agil? Ja, det er det, du er mest til. Det kan jeg godt forstå. Det, vi har, det er, at vi har en hundes masse forskellige farver. Ja, men den her kover dernede. Der er noget, der hedder kover. Kover, ja, yes. Den kører vi med. Det er kover. Var det ikke nemt? Jeg er en nem kunde. Du er meget nem kunde. Ja. Vi har også carbon. Vi kan jo tinte den kover. Ja, det kunne godt være carbon kover måske. Ja, vi kan lave 75 yes. kover, så den primært er kover, men du kan stadig ikke se. Ja, det er det, vi gør. Inden. Det gør vi. Det kan jeg godt lide. Det er fedt. Så har vi carbon på toppen. Ja. Det kan du enten have som det er her, eller du kan tinte det i nogle farver. Ja, vi laver det carbon sort. Carbon sort. Ja. Jeg har faktisk en sort carbon. Så den er mørkere end almindelig carbon. Og så har vi alt det nederste carbon hernede. Kan du gøre nøjagtigt det samme med igen også, så det kan du også. Det tager vi det samme som toppen. Det skal også være sort carbon. Ja, sådan der. Vi har en rigtig fed en. Vi har den her, vi kalder underbody. Så vi faktisk maler, ja, hele undersiden på bilen. Det kan jeg godt lide, men det skal ikke være. Hvad farve skal sådan noget så være? Det, er jo, det altså, kan det du så er... også vælge i alt muligt. Nej, det er for voldsomt det her. Hvad skal det være? Det skal være... Vi har også, vi har faktisk den her grå her, som har sådan noget, ja, cover shine i. Den kan jeg godt lide. Så har vi jo også andre striber, så du kan få sådan nogle par linjer der. Jeg skal have alle de striber, den kan trække. Alle striberne. Og jeg skal så bare være opmærksom på, for hver ting, jeg tager jer til her. Det siger bare ka-ching op efter det der. Så har vi hjulene. Ja. Hvad, kan man få den i den anden, den der, som der er ligesom den der accent color der? Ja, selve fælgen. Ja. Yes. Den har vi der, og så kan vi kan lave diamond cut på den. Det tager vi. Det her, som vi er i gang med lige nu her, er jo sådan, altså en drøm for mig. Altså, ægte, når man ser alle de her videoer på YouTube af folk, der kører et eller andet sindssygt, eller hvor de tager, ja, hen. Altså det her, det er jo drømmen. Præcis. Det er det, jeg sidder godt i nu her. Det er skide godt. Det er vildt. Kæft, det er sejt. Så kan du for eksempel, nu kører du alle der kover, så kan vi tage, ja, alle de her aluminium, nu er det jo bare sort herpå. Ja. Det kan vi jo så lave for eksempel coverfarvet. Skulle lige have den til at aktivere. Nå, det er sejt.
Det kører vi med. Så er det sådan lidt mere bling. Ja, ja. På det kan jeg godt lide. Så kan vi gå ind i scenen. Nej, jeg har ikke glemt, der er også en hel kabine. Der er en hel kabine. På den her, der kører vi jo det her Alcantara, og så har vi det her 3D fabric, som er sådan super soft noget. Ja. Der har vi et par forskellige farver til. Men du kan også køre læder. Hvis du, ja, det er ikke så meget, det skal være noget stofagtigt ting. Skal være, så har vi har den der. Ja. Så den bliver sådan lidt krollig. Ja. Det ser dejligt ud. Og så kan du pynte lidt med vi har en hel masse alu-dele herinde inde i bilen også. Så kan vi jo putte cover på alt det her. Det tager vi. Og du kan også gøre det lidt mindre, hvis det bliver for voldsomt. Ja, sådan der, det kan jeg godt lide. Så er det lige de der detaljerne der. Præcis. Og klokken 12 striben deroppe, den skal også være cover. Den skal også være cover. Hvad siger du? Hvad er det, du vurderer mit spæk? Jeg kan faktisk ret godt lide det. Jeg kom lige til at afbryde jer og Lauges projekt et øjeblik, for jeg er i gang med noget sindssygt vigtigt. Det er derfor, jeg ikke kunne være med. Det er det. Det er det faktisk. Wow! Men hvis man nu tænker lidt over sikkerheden på arbejdspladsen, så er CSGO vel noget af det allervigtigste. AirTox Black Edit. Verdens fedeste og bedste sikkerhedssko. Kør på det. Nu har jeg fået besøg af Mikkel. Og en TSRS, og det er simpelthen fordi, at de kan ikke køre endnu, de nye. Men det kan den her. Altså det, som alle nok kan huske fra den her, og da den kom ud, det var det, som alle folk snakker om, det var spoileren. Lige præcis. Fordi den bare vi sådan, har den her centrifugal wing, som kan tilt, så den giver lidt mere downforce, når man drejer. Ja. Så den trykker på det hjul, der normalt ikke er tryk på, ikke? Og hvad motor er sådan noget her med? Fordi den nye, det er jo en V12'er. Det her er en V8'er. Ja. Flat plan. Det lyder godt. Ja, og så har vi bygget setup, hvor vi har to kompressorer siddende på. Ja, en var ikke nok. Nej, det synes jeg ikke. Nej, jeg er altså klar til at komme og køre en tur i den. Ja, synes jeg er en god idé. Det er den vildeste bil, jeg nogensinde har siddet i. Det er godt at høre. Ja. Det må være et plus. Ja, det er det. Man kan godt mærke, at det er en ren racegearkast, den her. Den skal lige have fat. Præcis. Det er fedt. Alle de lyde der, det er så fedt. Ja, der er rigtig meget. Ja, der man får så meget sådan feedback for alt muligt. Og selvom det er den her dogbox, som jo ellers er sådan rimelig harsk. Jamen, den er jo ikke lavet til at køre, som vi gør lige nu her. For eksempel sådan en gearkasse, den er lavet til at få fuld hammer tæsk. Ja, men, og der er gjort rigtig meget in-house for at gøre skiftene så blide som muligt, når man bruger den til sådan noget normal kørsel. Men man kan jo sige, at mit latterlige sammenligningsgrundlag er jo f.eks. en 46M3 med SMG. Altså du ved, det er jo det sådan lidt mere, når man ikke kører den. Jamen, når man ikke kører den grov, du ved. Altså der med, så er den jo lidt langsom i gear, du ved, sådan, så virker det næsten, at motoren den slukker, når man skifter gear, du ved, ikke? Jo. Og så, men når man så kører den hårdt, så hammer den jo gearen i på sådan en sindssygt fed måde. Ja. Så jeg har egentlig altid været fan af det der, du ved, fordi det føles så mekanisk. Altså det føles som, at hele bilen er ved at knække midt over, når den får et gear, når den virkelig får gas. Lige præcis. Det kan jeg godt lide. Ja. Hvor længe har du været hos Sandvog? Jamen jeg har været der i nogle år. Først har jeg været der i 3 år. Ja. Som faktisk ansat inden, hvor jeg var med til at udvikle motorer. Vi har vores egen prøvestand. Ja. Jeg har været med til at udvikle udstødningerne på dem. Så din rolle hos Sandvog er mere det mekaniske? Det var det på det tidspunkt. Okay. Ja, så i dag har jeg været der som værkstedschef i 4 måneder. Okay, fedt. Så, så det er der har overblikket der? Ja. Men når man kører sådan her, kører den, det er fint. Altså, jeg kunne sagtens køre sådan her. Ja. Så det er ikke, Nej, det er ikke sådan, at man ikke kan tage en lang tur nej, i. Nej. Og hvis du så lægger mærke til, når man så bremser, så har vi jo Active Aero på hækspoilen. Ja. Og den fylder faktisk næsten hele sidespejlet, når man bremser. Det er helt sindssygt, når man kigger ud af sidespejlet her. Ja. Altså, det er lige noget eller andet monster, der er der bagved. Ja. Kæft, den lyder sindssygt. Ja. Nej. Det er det, der jeg mener med en gearkasse som den her. Når den skifter gear, det føles så sindssygt fedt. Lige præcis. Og den oplevelse kan du ikke få i andre gearkasser. Nej. Og så kan det sagtens være, at det er en eller anden elbil, den er hurtigere. Men du får jo ikke den samme følelse af det. Shit, man.
Og hvis du lægger mærke til trækket, så er det her kompromis, eller det er så ikke kompromis, men det her med de to kompressorer, gør virkelig, at det føles bare som den største skubber, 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 skubber på jo. Det føles, den er meget lineær. Altså, du ved, det er ikke sådan, fordi den giver et hug sådan på et eller andet bestemt tidspunkt. Og det er bare, den bliver bare bedre ved. Ja. Og det gør også, at når vi har dem på track day, og de folk, der kører dem... Det er nemmere terræn, kan jeg forestille mig. Ja, altså. Meget mere. Man. Den gør det bare så problemfrit. Ja. Altså, der er intet. Det er jo fuldstændig sindssygt, den måde, som den trækker på. Ja. Altså, den maser og maser og maser og maser. Der er ikke noget tidspunkt, hvor den, den tøver. Nej, eller... der er intet. Og det er den følelse, der er svært at få i noget andet. Ja. Og netop, at gearskiftene er så kontante. Ja. Og det er jo ikke, fordi man er ved at banke hovedet op i forruden. Nej. Der er slet ikke noget... Det føles vel ikke dramatisk på den der måde der, hvor du føler, at det hele er ved at falde fra hinanden eller noget. Det føles jo meget sådan kontrolleret egentlig. Ja. Gearskiftet er uden tvivl noget af det, som jeg synes, der er fedest for den her bil. Det giver den allerfedeste oplevelse i den her bil. Det er så sindssygt. Jeg synes egentlig, når man kører en, f.eks. en ny elbil, som der er skide hurtig, så får du ikke fartfornemmelsen på samme måde. Overhovedet. Men jeg tror, det er, fordi meget af det er i gearskiftet. Ja. Fordi det der, hvor du sådan føler det der ryg der. Ja. Det er alt, der bare føles, som det skal. Ja. Gearskift er nummer 1. Ja. Måden den trækker på er nummer 2. Altså, du ved, hvor linjer er bare sådan en masse på. Og så tror jeg, sådan selve motorlyd og lyde andre lyder er nummer 3. Så du ved, det er det, der topper det. Ja. Nu er det selvfølgelig ikke svært at udtale sig om, hvordan den decideret kører jo, når man har kørt på normale veje. Så det, men jeg tænker jo, den klarer sig ganske godt til alt det også. Den nye og det er gearkasse. Cirka noget i samme stil, eller hvordan er det? Ja, det kommer til at minde meget om, om det gearkasse. Altså, jeg tager godt det samme dogbox-ting. Jeg tænker bare sådan følelsen. Følelsen bliver det samme, Det er virkelig imponerende. Det er noget af det sejeste, jeg har oplevet. Det er det virkelig. Ja, det er næsten som at køre 36. Ja, det er tæt på. Altså, det rammer ikke helt niveauet. Men det vil være deroppe af. Ja. Sådan en god gammel 28 med semi-slicks på, det er altså ikke mig, præcis. Der står. Det er der ikke meget, der kommer af dig. Nej. Hvem kører egentlig i 30'erne, der holder om bagved? Jamen, min er faktisk den ene af dem. Nå, okay. Og så er vores mediemand, Peter, er ham, der har den anden. Ja. Altså, jeg er nødt til lige at gå om og kigge på dem. Vi er nødt til lige at tage et kig på de der 30'ere, det kan jeg mærke. Meget gerne. Jeg er meget glad for gammel BMW. Kæmpe skud. Kæft, hvor er det sindssygt. Nu skal vi om og kigge på BMW i 30. Mikkel, det er din daily driver? Ja, det er det nemlig. Hold kæft, for fedt. Det kan godt være, at det sådan virker sådan lidt som om, haha, sjovt, nu går vi om og kigger på Mikkels gamle BMW, fordi det er sjovt i en video om superbiler. Men det er ikke engang bare sådan for sjov. Det var ligesom bare sådan for at vise, at folk sådan arbejder sådan et sted, er jo ligesom bare bilpassionerede helt normalt som alle os andre. Vi har rigtig mange her, som netop kun er her på grund af interessen for biler. Ja, og det synes jeg er fedt. Hvad er det for en, den her? Jamen, det er en 325'er. Det er fandme sejt. Så fra 1988 af. Gammel BMW, det kan være noget. Ja, det kan jeg. Hvem er den ved siden af så? Det er vores kære mediemand, Peter. Kæft, man dobbelt op på i 30'er. Ja, det er man nødt til. Det kan man aldrig få for mig i dag. Nej. Jamen, det er fandme godkendt. Jamen, her sidder jeg jo så og forsøger at lave en outro. Men det eneste, man kan høre på lydsporet, det er det her. Det får vi ikke meget ud af, men nu er jeg hjemme ved Heinkars igen, og så kan jeg lave en outro her. Der er ikke så meget at sige, andet end kæmpe skud til Zenvo. Det var en sindssygt fed oplevelse at være over at besøge dem. Jeg vidste egentlig ikke sådan ret meget om Zenvo, og det har jeg på fornemmelsen, der også er ret mange andre danskere, der ikke gør. Og det er sådan lidt en skam. Det er en bil, der bliver bygget i Danmark, designet i Danmark, alt det her. Og alligevel så synes jeg egentlig ikke rigtigt, sådan de får den respekt, som de fortjener. Altså, de sælger rent faktisk biler. Der sker noget derovre. Det er ikke bare sådan noget, hvor der ryger en bil ud om året. Så jeg har kæmpe respekt til Zenvo. Det er sindssygt sejt. Og ellers er der egentlig ikke så meget andet at sige end tak, fordi I så med. Moin!